Jamen, hej alle sammen. Mit navn det er Per Urban Olsen, og jeg er spidskandidat for Samsø Konservative til kommunevalget. Renovationstaksterne, det kræver altså realistiske løsninger. Renovationstaksterne er allerede steget markant de sidste 4 år, og de kommende år vil samsingerne fortsat stå med en stor regning på blandt andet gammel gæld, der skal tilbagebetales. Spørgsmålet er derfor ikke længere, hvem der har lovet hvad ved sidste valg, men hvordan vi nu sikrer en realistisk og ansvarlig vej frem. Det afgørende er, at vi får skabt et klart overblik over økonomien. Den gæld, der allerede er optaget, skal afvikles, og samtidig skal der findes en holdbar løsning for genbrugspladsens placering og drift. Her har vi stadig den mest oplagte løsning, fordi både de faglige anbefalinger og de økonomiske beregninger peger i den retning. Vi kan ikke blive ved med at hælde flere penge i et projekt ved Trolleborg, der hverken er økonomisk bæredygtigt eller understøttet af arbejdsgruppens pejlemærker. En arbejdsgruppe bestående af både politikere samt professionelle folk nedsat til at rådgive kommunalbestyrelsen. Det vil blot betyde endnu højere renovationstakter for borgerne i fremtiden. Jeg mener, at det her kræver ansvarlig politisk lederskab, der kan erkende, når en beslutning er forkert, og prioritere langsigtede løsninger frem for kortsigtede prestige. Det er dyrt at tage fejl, men det bliver endnu dyrere, hvis vi ikke får rettet kursen inden nu. Det her det kræver altså et nyt politisk flertal.